alle tiders kup. Kuppet over alle kup. Kom så, Kjeld. Det er sko. Gummihandsker. Ja, jeg stemmer. Skik, det kom, det kom. Der er ingen tvivl. Det er ham. Olsen hedder han. Jeg har en plan. Det bliver alle tiders kup. Kuppet over alle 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 kup. Over alle kup. Over alle kup. Over alle kup. Kuppet, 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 over alle kup. Skik!
Stas, det bliver vores største og mest geniale kup. Kuppet, der vil ende alle kup. Vores sidste store kup. Skal vi så aldrig mere? Der skal bare se salmerne skygge. Og måske gå på arbejde? Hold kæft, gå på arbejde. Du er god. Jeg er god. Men ikke om du bare er skide god. Ikke om det ikke om. Jo, måske. Ikke om du bare er genial. Hvad gør vi nu? Jeg har en plan. Det er Stas fra Fransk Jæger i Berlin. Lige til procent. Lad os så komme i gang. Hvad havde du tænkt dig? Jeg synes ellers, jeg har forklaret dig højt og tydeligt, hvor meget der står på spil. Og så kommer du her med 25 øre. Hvor herre bevaret. Jeg er slet ikke sikker på, at man overhovedet kan få noget som helst for en 25 øre i dag. Men det er det sædvanlige med dig. Kig stille! Og hængerøver, vise amatører og elendige klamrukker efter plejehunde og jammerkommoder. Som på statistik. The feeling is right. You fall in love for the first time. Heartbeat and kisses so sweet. Summertime.